Hej Kent. Jeg står med en idé her til et nyt stort firma, som skal hedde Cybercity. Jeg mangler bare kapitalen, så er det klart. Kan jeg låne nogle penge til det? Hvor meget drejer det sig om? Jeg er lidt presset. Det drejer sig om 500.000. 500? Ja, Jeg kan allerhøjst give dig 200. det er i orden. Og så skal jeg også have noget forsikring. Ja, det er det næste nye store firma, så du får helt klart penge tilbage. Okay. Vi overfører senere en dag. Okay, tak. Hej. Hello, Mr. Blake. Hello, Mr. Mishka. Let's get to business. Sounds good. So, I've been watching your company's progression in the latest years, and I'm starting to feel threatened. I'm ready to offer you a very favorable price. Well, I have very high hopes for Cybercity. I expect about 100 million euros. Oh, that's higher than I expected. I can offer you 65 million. Then we have a deal. Transfer them as fast as possible. Hey, goddag. Du taler med Jens Stiggaard på vegne af Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. Men jeg har nogle oplysninger om firma Cybercity. Okay? Jeg er også sikker på, at der foregår noget mistake. Jeg arbejder sammen med Claus Riske, og han har lige huske på, at mange penge på lommen. Vi har faktisk, hvis I ikke skal lægge skjul på det, så har vi faktisk allerede haft risk her i søgelyset, men som sagen står nu, så har vi ikke nok til at indgå en større sag på ham. Okay, jeg vil bare lige være opmærksom på det. Jamen, jeg er altid glad for at få et opkald. Tak for det. Hej. Det var satans! Vi er i dag samlet i højesteret for at dømme Claus Riskær i henhold til straffelovens paragraf 67b og 62. Ordet går først til anklager Jens Stiggaard. Ifølge paragraf 57 stykke 2 skal Claus Riskærs forelægges en ubetinget dom på 4,5 år i Højesteret. I det Claus Riskær også besidder en betinget straf på 2,5 år, står til 7,5 års ubetinget fængsel ifølge af grove uregelmæssigheder i bogførelsen af familiefonden. Protest! Protesten afvist. Claus Riskær idømmes til højesteret 4,5 års fængsel plus 2,5 års fængsel i form af betinget straf. No!